Hej med dig, og velkommen til Mad i Trin. I dag der skal vi lave en ærtecreme, som ikke alene er lækker, men som faktisk også er utrolig sund. Den kan hjælpe dig med at smule lidt flere grøntsager ind i dine måltider. Og det er jo et råd, som vi får af kostvejlederne igen og igen. Særligt hvis man er ude på at tabe sig lidt, men også bare hvis du interesserer dig for at få sund kost. Personligt har jeg faktisk tabt en del kilo, siden jeg begyndte at spise den her ærtecreme. Jeg laver bare en kæmpe stor portion, og så lader jeg den stå inde i køleskabet. Den kan holde sig i næsten en uge derinde i køleskabet, hvor jeg bare sådan kan gå og tage af det til de ting, jeg synes, det passer til. Det kan være som dip til gulerødder eller til chips. Det kan være som kold sovs til min aftensmad. Det er også super lækkert som en dressing, enten til en burger eller til en sandwich. Men det smager altså også rigtig, rigtig skønt på et stykke knækbrød, hvor du topper det med det her ærtecreme. Der kan enten lægges et stykke kyllingekød nedunder, eller du kan bare putte det direkte på knækbrødet. Jeg bruger det faktisk som et lækkert mellemmåltid, eller som morgenmad sammen med et par æg og måske lidt grønt. Her kan du se nogle af de ting, som jeg bruger ærtecremen til. Og så kan du jo derhjemme finde på endnu flere ting, som du kan bruge det til. Og jeg håber jo så bare, at du bliver lige så glad for det, som vi er herhjemme hos os. Ærtecremen, den er sund, den er lækker, og så er den ovenikøbet også rigtig nem at lave. Det du skal bruge, det er en pose ærter fra Frost. Skyr neutral. Hvidløg i olie. Jeg har brugt den her med chiliolie, men du kan også vælge en anden smagsvariant. Vælg den, som du allerbedst selv kan lide. Og til sidst lidt hytteost. Hvis du ikke bryder dig om smagen af hytteost, så kan du altså også bare vælge at tilføje lidt ekstra skyr neutral eller creme fraise. Udover de her ingredienser skal du bruge salt og peber til lige at smage retten til. Og så er der faktisk ikke andet at gøre, end at gå i gang. Og som altid skal vi jo starte med lige at vaske vores hænder. Når du har vasket dine hænder, så klipper du hul på din ærtepose. Og hælder ærterne op i en si. Så hælder du lidt vand henover dem, så de tør. Når ærterne er tød, så ryster du lige godt med din si, så du får alt vandet fra. Når du har hældt vandet fra dine ærter, så hælder du dem op i en skål. Herefter finder du en spiseske. Det er altså den store ske, ikke en teske, men en spiseske. Og den skal du bruge 4 af, når du skal have skyr ned til dine ærter. Så altså 4 spiseskefulde skyr. Herefter skal du have fat i din hvidløg i glas, og der skal du bruge ca. 4-5 hvidløg. Og du må rigtig gerne tage lidt af olien med op i. Det giver nemlig en rigtig dejlig smag. Nu skal du have fat i din stavblender, og så skal du blende massen sammen til en ensartet masse. Nu skal du igen have fat i en spiseske. Det er altså den store af de skeer, vi kan spise med. Den, du spiser morgenmad med. Og så skal du have fat i din hytteost, hvis du altså har lyst til at få hytteost i. Du kan tage det i, du har lyst til. Jeg plejer at sige sådan omkring 2 spiseskefulde.
Det må godt være stor. Og så rører vi det rundt. Nu er ærtecremen egentlig færdig og skal bare lige smages til med lidt salt og peber. Det kan du gøre efter, hvordan du kan lide det. Jeg rører lige rundt, så saltet og peberet bliver fordelt hernede. Og så er vi klar til servering. Jeg er kun nået til mellemmåltid, så hos mig der bliver det lige et stykke knækbrød med lidt ærtecreme på. Det smager helt fantastisk. Men du kan jo som sagt bruge det til lige præcis det, du har lyst til. Så har vi lidt sundt og lækkert i køleskabet de næste par dage, eller næste uges tid kan det faktisk godt holde sig. Så prøv det derhjemme og velbekomme. Det er så lækkert. På gensyn næste gang, vi skal lave mad sammen. Hej hej!